Når man stopper op ved indfaldsvejen til La Paz, har man dette syn foran sig. Man er faktisk ved at tabe både næse og mund, når man ser denne fantastiske panoramaudsigt med Andesbjergene i baggrunden. Udsigten fra Hotel Plaza La Paz er lige så betagende. Især fordi den tynde luft er ren og klar, og solen lyser ind på bjergskråningen. Husene ligger tæt, men mange må alligevel have en god udsigt. Vi tager på en byrundtur. Først besøger vi en katolsk kirke. Lige efter selvstændigheden, som står der. Vi er på Plaza Murillo. Vi ser kongresbygningen til venstre og præsidentpaladset til højre. Den nuværende præsident her Evo Morales. Han blev valgt i 2006 og er stadig meget populær. Selvom der bor flest indianere i Bolivia, er han den første, der er blevet valgt til præsident. Og det er Bolivar, vi ser her. Det er manden, der står på oven, som man har skiftet ud. Før var det så en bust af den spanske konge, der sad der. Der har vi kongresbygningen. Grundlovsreform, som skal laves til det. Det er katedralen, vi ser i baggrunden. Den er fra 1835. Byen ligger ca. 3.600 meter over havets overflade. Men da den ligger på bjergskråninger, varierer det meget. Det er altså desværre lidt dyrt. Det fungerer fint. Solen er perfekt til det. Man kan så lige i sig dreje den og vende, så man fanger solen og koncentrerer stråling mod grøden der. Men disse damer, de ved... Det er San Francisco Kirke. Det er kirken. Det er kirken og klostret besiddet af franciskanermunker. Ja. Christopher Columbus, og der er mange, der vil have fjernet, men han står her stadig her på venstre. Vi kørte lidt uden for byen for at nyde en frokost. La Paz er Bolivias finansielle centrum og sæde for regeringen, men en langt mindre by i det sydlige Bolivia er den officielle hovedstad. La Paz ligger tæt op ad byen El Alto, og tilsammen bor der 1,5 million mennesker her. Valle de la Luna betyder månedalen. Med lidt fantasi kan landskabet godt ligne et månelandskab. Gennem millioner af år har erosionen formet mudderet i langstrakte formationer med dybe huller. Ja, så i morgen forlader vi Bolivia.